Baby, come on. Skal jeg optage hende også, eller hvad? Skal vi lade stoppe den lidt? Ja, skal jeg ikke stoppe den lidt?
Du skal bade, så du kan blive ren. Nej, nej, jeg er bare en fattig mand. Det lugter jeg desværre. Jeg kan ikke gøre noget. Sådan er det bare. Jeg er fattig, du skal lade mig være. Nu skal du være en sød mand. Jeg skal altså ikke grine samtidig. Okay. Thank you.
Stop it, you know, and I'm not to just come to me.
I
Oh.
Cecito. Nej.
Det kører godt. Ja. Der er lige det sidste
må kunne måske gå helt hen til starten, eller hvad? Hvor en gik tog på gaden. Ved du hvad? For en stor afstand, måske. Nu? Det er ikke det. Har ikke talt meget tid tilbage.